Sorry. Det er helt okay, Thor. Fordi i dag, der skal du have en kæmpe røvfuld. Hvad? Nej. Jo. Fordi dagens opgave, det er nemlig, at I skal VFX'e en kampscene, ja, hvor du taber. Det gider jeg ikke. Du skal tabe. Kan jeg ikke bare selv bestemme det? Nej. Nå. Sådan er det bare. Og du skal battle mod William. Husk tandbeskytter. Okay, jeg skal nakkes. Spændende. Men så bliver jeg i hvert fald nødt til at lave noget materiale, som mig og William vi kan arbejde med. Det optager jeg lige. Og det er faktisk en meget god lyd til at ligesom at... Hvis der er nogle knogler, der brækker ind i Thors lille krop. Her er William. Han har lavet det her. Vanvittigt. Og det her. Wow. En kæmpe VFX-legende. Okay, jeg har fået en masse materiale af Thor på greenscreen. Og det virker lidt som om, at Thor han tror, han skal give nogle task, for der er mange, hvor han ligesom dealer det ud. Men sådan bliver det ikke helt. Okay, jeg har ikke rigtig en idé nu. Jeg ved bare, at jeg skal nakkes. Det er ikke særlig meget for. Så nu tænker jeg, at det går ud på at få mig selv til at se så fed ud som overhovedet muligt, mens jeg taber. Så skal jeg få nogle modstandere, som jeg ved, jeg ville kunne vinde over. Jeg har bare ikke lige en idé endnu. Jeg tænker lige lidt over det. Thor skal kæmpe mod nogen. Hvem bedre kæmpe mod end en kæmpe? Så får han i hvert fald en masse kæmpe tæsk. Jeg skal ikke bruge dem til noget. Vi har Photoshop herinde, og der kan jeg så begynde at tegne her med min lille tegnepad, som jeg har her. Åh, fuck. Så ulækkert. Her er Thor, og så skal han ligesom kæmpe mod en kæmpe, der er så kæmpestor, at vi kun ser foden. Så vi skal finde på noget, kun foden kan gøre. Så det kunne fx være, at den tog sin tog her, bøjede den tilbage, og den vej, sådan pow, så blev du bare ramt af tåen der. Thor! Tredje bombe, det kunne være ret sjovt. Måske et finishing move, som tager kvæl og tag rundt om hans hals. Gør det klar, Thor. Du får ikke, er det mere sådan... Sådan her. Der var meget støv. Jeg har fået en del til en modstander. Et køleskab. Er det lidt genialt, eller hvad? Så kan jeg da kun se godt ud overfor et køleskab. Den tror jeg går med. Det er meget godt, det her. Og så tænker jeg, at køleskabet må godt lige få et ansigt. Jeg tænker et stykke papir, tapet op på køleskabet, og så et... jeg kan sætte måske ham herind. Eller... Nej, det duer ikke, for så taber jeg til ham. Jeg gør noget andet. Nu har den et ansigt. Nu er den sådan lidt cute. Nu har jeg færdigkonverteret Thor på greenscreen, hvor han er på en transparent baggrund. Der kan jeg ligesom få ham til at gå rundt sådan. Dan, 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 dan. Det næste ting, der skal ske, det er, at jeg skal have fat i en fod. Og så begynder det virkelig at rulle. Og der ligger der så sådan en der. Den er sgu meget cool. Download 3 om den. Boink. Den er måske lige lille nok. Jeg tænker måske noget i den her størrelse. Og så crashede lortet. Okay, det kan godt være, at jeg skal tabe den her kampscene, men i det mindste, så tror jeg, at jeg kan se godt ud, hvis jeg laver sådan nogle vilde player 1 og player 2 præsentationsscener. Det gode ved det her, det er, at de kan lave sej rimelig hurtigt, fordi jeg har fundet en dejlig, dejlig mand, der hedder Mitch Martinez, som giver en masse 4K stock footage gratis væk. Så der snupper jeg bare lige lidt ild, lidt gløder, nogle partikler. Så har man en rimelig fed baggrund. Hurtigt og gratis. Mine to yndlingsting. Nu når vi har vores fodmodel klar, så skal vi kunne få den til at bevæge sig. Og det gør man gennem noget, der hedder rigging. Rigging er basically, at man tager et lille skelet, og så bliver det lagt ind i selve foden, og så kan man bevæge tær og så videre. Hvor mange knogler har man egentlig i sin tær? 1, 2 i stortåen, okay. 2. Der. Og så lille tår, der kan jeg sgu bare få en. Den er så udulig alligevel. Og så er det så sådan, at når jeg så bevæger den her, så bevæger alt det der sig. Det der bevæger sig, og det der bevæger sig. Se hvordan den wiggler. Hallo, min introscener ser rimelig godt ud efterhånden. Jeg mangler bare en fed speak indover. En eller anden sej Hollywood-agtig stemme. Og jeg tænker, at jeg faktisk har tid til lige at bestille en speak online. Ej, idé. Det skal være en japaner. Der er en her, der kan speak engelsk med a Japanese accent. Ham kører vi med. Ja, han vil have et hurtigt manuskript. Jeg skal i hvert fald sige, fight. Round 1. Get ready for the next battle. Bonus.
Jeg glæder mig til at høre en japaner udtale ordet refrigerator. Jeg tænker også, at jeg skal have nogle, sådan nogle slålyd. Og nogle, måske noget hop, sådan noget. Oh, det glæder mig til at få tilbage det her. Godt. Der er bestilt, så er det bare vent på, at han leverer. Så skal jeg have lavet den scene, vi skal kæmpe i, og det må gerne gå lidt hurtigt. Okay, jeg skal optage min fod og udføre en hel masse fighting moves mod Thor. Jeg mangler bare en model, der kan repræsentere Thor. Men jeg har ikke noget menneskelignende herhjemme, så siger jeg til Thor. Det er super brugbart. Jeg har lagt mærke til nogle enkelte ting, blandt andet sådan, hvordan tæerne bøjer sig under sig selv, og når foden lander, så er der ligesom sådan en modreaktion. Så jeg prøver at lave noget, der minder lidt om, for at give den noget impact. Stakkels dinosaur. Okay, jeg skal have lavet min del af kampscenen. Jeg kunne virkelig godt bruge et klip, hvor jeg sådan hopper hen mod køleskabet. Det har jeg bare ikke. Og det er meget, meget fristende bare at gå ud og optage det, men William han har ikke det arbejde med, så jeg tror, det er snyd. Så jeg må i gang med at klippe klister. Hvis jeg nu tager og masker overkroppen for det her klip, og så sakser benene fra et andet klip, hvor jeg laver sådan et hop, så masker vi ud her. Så skal det animeres, så det følger med. Så har vi faktisk et hop. Det er faktisk ret fedt, at de her to ting passer sådan lidt dårligt sammen. Det ligner lidt sådan old school fighting game animation. Jeg er faktisk ret tilfreds. Det er meget fedt det her. Så noget jeg også kommer til at skulle bruge, det er nok en 3D-version af Thor. Problemet var, at jeg ikke har det, men jeg har en idé til, hvordan vi kan smække det sammen og involvere noget scan og en model, der eksisterer. Det kommer til at ligne meget godt. Så fik vi ham en sådan der. Åh, den ligner jo næsten allerede Thor. Jeg skal bare lige have Thors hoved her til at passe med det her. Åh, ser så trist ud, Thor. Og så skal vi lige noget af det her en lille smule væk. Jamen, det er jo bare seamless. Ja, why not? Yes! Jeg har fået speak fra Fiverr, og jeg er sindssygt spændt for at høre det. Get ready for the next battle! Get ready for the next battle! Fighter number one! Thor! Fighter number two! Refrigerator! Kara ondo agete yaru ze! Jeg har fået dem til at lave nogle japanske replikker også, altså på japansk, så det virker sådan rigtig anime. Kore kara ondo agete yaru ze! Det lyder fedt! Tak, Koji fra Japan. Det skal bare ind. Videre. Okay, jeg tænker næste, det er at pimpe arenaen en lille smule ud. Og så er der ikke så meget andet at gøre, end bare sætte sig ned, tage det headset, og så bare lytte til noget mega nice musik. Og så det, jeg så gør nu, det er, at jeg går ind og animerer fødderne og laver hele kampscenen. Jeg skal have lavet noget splatter, så jeg tager lige regnjakke på. Så er det bare i gang med at mas. Let's go. Kan jeg overhovedet bruge det her til noget? Min hånd, den var jo lige midten. Så jeg kom med. Okay, jeg skal have en anden trøje på. Okay, tilbage. Jeg er allerede rigtig godt på vej ind i Blender. Jeg har fået blokket det hele ud. Og så kan jeg begynde at lege lidt med noget lyd. Det er altid en rigtig fed detalje at begynde at få noget lyd på det hele. Det gør det hele lidt mere. Gør det bare bedre. Vi starter med nogle impact sounds. Lad os se en gang. Der er ikke lige det, vi skal bruge. Guitar. Yup. Det eneste, der virkelig mangler, det er Thors egen stemme til, når han bliver klasket rundt. Og den bedste kilde til det vil jo være Thor selv, så det kan være, jeg kan få det ud af ham på en eller anden måde. Lad os lige høre ham. Hej William. Hej Thor. How goes? Hvad så? Du får jo tæsk, så jeg tænker, at måske du kunne gå ud og lave nogle lyde af dig selv, der får tæsk. Nå, så jeg skal hjælpe dig? Ja, du skal hjælpe mig. Okay, det skal jeg lige overveje. Ej, det vil jeg gerne. Det laver jeg. Tak. Hey. Okay. Tak.
nu har jeg fået lagt en masse fed lyd ind på klippet, og det hele spiller bare super nice. Men jeg skal lige have optaget en ekstra lyd, og den involverer mine bukser. Jeg er færdig. Jeg er klar til at trykke den der. Ses. Jeg har glædet mig sygt meget til i dag, fordi du skal nemlig have en masse tæsk i dag, Thor. Ja. Men først så skal vi lige finde ud af, hvem er jeg, Thor, der starter? Sten, saks, papir, eller hvad? Ja, okay. Lad os køre. Sten, saks, papir. Fuck! Thor, du starter. Opgaven var, at du skulle have så mange tæsk som muligt i en kampscene, hvor du taber. Ja, er jeg ikke så meget for. Men jeg har gjort det. Jeg har været en god dreng. Altså, tror vi på det? Tror vi på ham, eller hvad? Jeg taber! Okay. Vi får se. Oh. Det gør vi. Ja. Get ready for the next battle. Fighter number one. Thor. Kommer ikke her undo og agitere dig selv. Fighter number two. Defrizin later. Er det en køleskab, du er imod? Number one. Fight. Jo. Hø. Ja. Hora. Jeg har gjort meget ud af at få mig selv til at se så godt ud som muligt. Det håber jeg, det lykkes. Når køleskabet vælter, er det stock footage, eller har du lavet en blood sim? Jeg har taget noget ketchup, og så har jeg sådan smuldret en tomat og noget kyllingekødpølse. Og så har jeg smadret hånden ned i det, oven på et stykke grøn stof, og så har jeg masket min hånd væk. Det er kødpølse! Nå, er det blod dernede? Det ser helt... Det er virkelig godt lavet. Det ser vildt fedt ud. Prøv lige at stoppe på framen inden, fordi det ligner, du brækker din nakke nærmest. Igen, hvor vi snakker om snyd og dårlig tid, gør jeg bare mesh warp. Det er totalt warp. Det er sådan super warp, men fordi der er motion blur på, så fanger det bare, den, ikke? Ja, ja. Men hvorfor gør man det så ikke bare hver gang, hvis det er 10 gange lettere at gøre? Det gør man også. Ja. Det gør man også. Så man snyder bare, eller hvad? Ja, det er snyd. Jeg synes, at vi skal se Williams nu. Ja, okay. Fordi din, den var helt varm, Thor. Men Monique Williams, den er mindst lige så varm. Thor. Gold digger. Hvad? Ja. Oh. Kæmpen. Herrefod. 3. What? 2. Det er også ligesom, vi skal computerspille. Kæmp. Større tær. Joker. Større lugt. Du bliver choket mellem tær. Au. Ej, nej, nej, hvad sker der? Fuck, det griner. Fuck, det er fedt, William. Au. Nej, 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 nej. Aldrig har været så glad for at blive pisset på. Jeg skifter sådan sneakers på rekordtid. Lys sneakers. Boop. Så det kan ikke du bliver sparket så hårdt, at du skifter sko. Så vidt vi kan se, så den der kæmpe nøgen. Men, og alligevel så er der en lynlås der. Men sådan, det er en kæmpe, der skal hjælpe. Det er jo sommer, så det er jo sådan nogle hotpants. Det kan jeg godt lide i billedet, det må være toeren. Ja, det er toeren. Hotpants. Jeg føler også det der med, at tisset, det er meget sådan, kommer langsomt, og det er sådan lidt mere sådan sirupagtigt, i stedet for sådan tis. Ja. Ja. Så er det sådan, du ved, kæmpe tis. Mmm, lækker honningtis. Ja. Jamen, det ligner sådan at flyve med honning, eller et eller andet. Det der gør, det er det suverænt bedste moment, og det er sådan, det er prikken over i'et, at nogen, de skal have tæsk. Fordi det er sådan det der med lidt at spytte på nogen, eller tis på nogen, det er det værste, der kan ske. Altså, jeg kan ikke forestille mig noget værre. Jeg synes, der er for lidt tis i min video nu. Ja, det var der. Ja, altså, jeg synes, for lidt tis i din. For perfekt tis i din. Ja, alt for perfekt. Perfekt honning piss. Ja, præcis. Nu har vi set begge videoer. Thor, du lavede sådan et køleskab, lavede en power-up og tæskede dig selv. Ja! Ja. Ja, lidt ambivalent følelse. Mm. William, du fik en kæmpe til at pisse på Thor. Hvilket jeg synes var det suverænt fedeste. Men hvem synes I gav Thor de bedste tæsk? Det vil vi rigtig gerne høre. Vi ses. Ses.